De kan slå tiden og rekorden. Okay, der er fart på. Ja, forbi Kolonihøjen. Det gør de. De kommer på vinden nu. Op på vinden. Nej. Kommer hurtigt susende ned. Og hurtigt susende ud. Ja tak. Nej tak. Ja tak. Ja. Der er fart på. Okay. Det ser godt ud det her med. Forbi Kolonihøjen. Op over vinden. Ja, tak. Ja, de klarer den. Okay, I har det, Frank. I har det. Jeg tror på. Ja, over. Ja. Godt klart forbi. Nej, det gør jeg ikke. Okay. Det er god fart. Henover forbi Kolonihøjen. Der møder de. Nej. Cykle dem ned. Okay, god fart over bomben. Forbi Kolonihøjen. Ja. Vippen. Ja, tak.